Livets bog af Martinus, bind 3, side 1145, stykke 917, og det er kapitel 12, livssubstanser, del 12. Efter dette lille indblik, vi her har fået i den store skabelsesproces, forstår vi bedre, hvad der menes med helvedes ild, eller hvad helvede i sig selv er. Da skabelsesprocessen viste os, at jorden var forvandlet fra at være en samling glødende, kogende og flammende materier til en organiseret og veludstyret klode med overdådigt overskud af muligheder eller betingelser for at kunne udgøre en verden fuld af velvære for fremskredne intellektuelle væseners frie udfoldelse, ja, være skuepladsen for selve himmerigets rige, blev denne jordens forvandling dermed en urokkelig åbenbaring for os af kulminerende kærlighed. I denne forvandlings- eller skabelsesproces mødte vi den jordmenneskelige livsform, eller rettere jordmenneskeheden, som den sidste og dermed den yngste eller nyeste foreteelse i dette store skaberværk. Ja, den var endog så spæd eller ufærdig, at den endnu slet ikke var bragt ind i et harmonisk forhold til de vældige livsressourcer, skabelsesprocessen allerede havde lagt for dens fødder. Men igennem denne mindreårighed førtes den af den skabende magt fra eksperiment til eksperiment og opdagede derved lidt efter lidt de manifestationer, der var i kontakt med skabelsen af velværet for den selv og dem, der var underminerende, lidelsesfrembringende eller tilintetgørende for det samme velvære ved dens eksistens. Igennem dette forhold blev der således af skabelsesplanens ophav ydet den mentale næring, opdragelse og undervisning, der giver den et tilsvarende voksende kendskab til det virkelige liv og dermed en stedse mere og mere ufejlbarlig skelneevne over for godt og ondt. Og det er denne voksende tilstand, vi i dag kender under begrebet udvikling. Udvikling er således, som også tidligere omtalt, resultatet af alle væsenets fejltrin, såvel som af dets retmæssige handlemåde i livet. Men da alt, hvad individet således i livet eller tilværelsen kommer i berøring med, såvel dets egne manifestationer som medvæsenernes og naturens, kun kan afføde udvikling, hvilket vil sige mental og legemlig vækst hen imod en absolut, fuldkommen 100% evne til at opfylde alle livslovenes betingelser for sand kulminerende lykke eller velvære, for såvel dets medvæsener som for det selv, hvilken lykke eller hvilket velvære igen er det samme som himmerigs rige, overskygningen af den hellige ånd eller kosmisk bevidsthed, bliver selve de levende væseners liv på kloden, således også her synligt som et urokkeligt led i åbenbaringen af verdensplanen eller naturens guddommelige skabelsesproces som kulminerende kærlighed. Men når selve klodens omskabelse fra ildtilstanden til dens nuværende tilstand med dens overdådige livsressourcer og den heraf følgende evne til at kunne yde 100% velvære for jordmenneskeligt animalsk liv er kærlighed, og jordmenneskehedens forløbige liv på denne klode er en udformning, tilpasning eller dygtiggørelse i at underlægge sig disse livsressourcer på en for hvert enkelt af dens individers lykketilstand garanteret hensigtsmæssig måde og derved også er kærlighed,
Hvor bliver så den evige fortabelse af? Hvor bliver det evige helvede af, der skulle være åbenbaringen af Guds vrede og straf for jordmenneskets synder? Ja, fandt vi i det hele taget nogen synd eller syndere? Så vi ikke på de højder, hvorfra vi her har betragtet verdensplanen, livet og jordmenneskene, at alle disse udtryk kun dækker individernes første begyndende barnlige mentale forestillinger om de stærke, behagelige og ubehagelige lokale realiteter, deres daglige liv og skæbne repræsenterede. Hvorledes skulle det ud fra ildsøens forvandlede materier på det fysiske plan begyndende eller opvågnende væsen kunne have andet end spæde lokale forestillinger? Begynder det lille barn ikke sin mentale entré i verden med moderens bryst? Tror man ikke, at dette foreløbig udgør hele dets verden? Bliver denne lille lokalitet af den store fysiske verden, det er kommet ind i, ikke efterhånden suppleret med flere og flere oplevelser og detaljer, der gør dets horisont større og dets fysiske tilværelse rigere og fyldigere? Hvorfor skulle det ikke være lige så i den store skabelsesproces? Ingen skabelse kan eksistere uden at være en vækst. Det fra ildsøens afkølede materier opvågnende fysiske væsen må jo også i første instans bedømme hele verden ud fra den lille lokalitet, det selv udgør i den store plan. Den lille lokalitet er dets egen bevidsthed. Hvad andet har det at kunne bruge som målestok for sin bedømmelse? Det fornemmer, at det selv udgør et levende væsen og afslører dette igennem sin frembringelse af bevægelse, hvilket vil sige manifestationer eller handlinger. Derfor tror det også, at naturens bevægelser må være udtryk for liv, må være et levende væsens manifestationer. Og forestillingen om en gud eller guder bliver dets forklaring på verdensaltet. Det kan i sin daglige færd blive irriteret, blive vred og udløser denne vrede i form af hævn eller skabelsen af ubehageligheder for det væsen, der har fremkaldt vreden. Og tror selvfølgelig, at alt det ubehagelige, det møder i livet, ligeledes må være udløst vrede, hævn eller straf fra en vred Gud. Herfra forestillingen om helvede og fortabelse. Det kan føle stærkere sympati for et væsen end for et andet, og udtrykker da denne sympati ved en ekstra elskværdighed og gunstbevisning over for det væsen, der er genstand for sympatien. Og følgelig tror det ligeledes, at alle eventuelle særlige behageligheder eller lykkelige tildragelser i dets liv er gunstbevisninger fra forsynet og regner sig derfor i sådanne tilfælde i yndest hos dette. Herfra forestillingen om at være frelst eller hellig, være aspirant til paradiset. Og hvorledes skulle det være, Anne? Disse forestillinger om den vrede Gud, om helvede, om guddommens yndest og paradiset, er jo fra dette spæde begyndende mentale trin, og det sparsomme erfaringsmateriale, individet på samme trin har adgang til, fuldstændig logiske følgeslutninger, er ligefrem videnskabelige hypoteser. De udgør dog ukendte tings bedømmelse ved hjælp af de kendte. Væsnerne har herud fra det, de kendte, søgt at forklare sig det, de ikke kendte. Ja, må jeg afbryde, og det er det, videnskabsmænd i dag burde gøre. Alle kloge, begavede videnskabsmænd og forskere, de skulle arbejde på samme måde. Så ville de få store resultater. Det er jo logik, det bygger på. De udgør dog ukendte tings bedømmelse ved hjælp af de kendte. Væsnerne har her, ud fra det, de kendte, søgt at forklare sig det, de ikke kendte.
at de i nogen grad sidenhen med udviklingen har måttet forandre hypoteserne, er jo kun, hvad der også finder sted inden for den autoriserede videnskabelige forskning. 919. Alt eftersom vort område af virkelig realistisk viden om vort selv bliver større og større, får vi også et tilsvarende større og større kendt felt, ud fra hvilket vi kan bedømme det, der ligger uden for dette felt. De tendenser og egenskaber, der er blevet til kendsgerninger i vort eget indre, bliver vi jo autoriteter til at bedømme hos andre eller uden for vort eget område. Jo mere vi kender til en bestemt bevidsthedsegenskab, for eksempel kærlighed, jo bedre kan vi bedømme samme egenskab, når vi møder den uden for vort eget selv som udslag af andre væseners eller naturens liv. De egenskaber, vi ikke har i vort eget selv, eller slet ikke kender, kan vi selvfølgelig heller ikke straks bedømme eller forstå, når vi møder dem hos andre. Og det er denne foreteelse, der er den dybeste rod til al misære eller det såkaldte onde i verden. Denne rod er, som vi har set, mindreårighed eller uvidenhed, hvilket igen er det samme som væsenets ufærdige tilstand i den store skabelsesproces. Men ligesom al anden mindreårighed, kan væsenets kosmiske mindreårighed kun fjernes ved vækst. Og vækst kan kun manifesteres gennem næring. Og næringen for væsenets kosmiske mindreårighed er udelukkende kun selvoplevede erfaringer og disses placering og udnyttelse gennem vejledning eller undervisning. Og da selve jordmenneskenes liv i så vældig en udstrækning netop udgør manifestationen af denne næring for den kosmiske mindreårighed, er det her åbenlyst, hvorfor Kristus henviser alle, der ikke kan forstå ham, og derfor er kontrære over for hans mission, hans idealer og forskrifter til helvedes ild. Nævnte ild er jo intet mindre end væsenernes selvoplevelse af de ubehagelige virkninger af deres egne handlingers ufuldkommenhed eller lovstridige tilstand over for næste kærlighedsloven. Helvedes ild er således lige akkurat den erfaringsoplevelse, som væsenet umuligt kan gives på nogen som helst anden måde, såsom ved vejledning eller undervisning. For at kunne modtage vejledning eller undervisning, må man være i besiddelse af et vist kvantum selvoplevet materiale, der i bevidstheden kan afføde et hvorfor. Til uden at man netop er besjælet af dette hvorfor, er man ikke hungrende efter en forklaring eller løsning på spørgsmålet i den givne situation. Og i en situation, hvor man ikke har erfaringer og alligevel ikke føler dette hvorfor, kender man ikke sin uvidenhed, men tror netop om sig selv at udgøre en tilstrækkelig kapacitet i det pågældende felt, og doserer under tiden i blind iver sine heraf opståede fejlagtige følgeslutninger, uden at ane den naivitet og uvidenhed, man derved kommer til at lægge for dagen over for de væsener, der for længst ved selvoplevelse har passeret det pågældende emnes erfaringsfelt eller område. Det er sådanne væsener, der fremtræder med indbildt viden og kapacitet, der i den daglige tilværelse betegnes som kvæolanter. De er intolerante og fordømmende alle andres meninger, og doserer deres egne indbildte fuldkommenheder til højre og venstre, og stadfester dermed over for den virkelige vise eller det virkeligt vidende væsen, deres i feltet totale uimodtagelighed over for teoretisk undervisning eller vejledning. Og hvad kan den vise eller virkelige kapacitet der gøre andet end henvise et sådant væsen til helvedes ild, hvilket altså vil sige det samme som livets egen belæring eller tale til ham
igennem hans egen skæbne dannelse. Når verdensgenløseren henviser det for teoretisk undervisning og vejledning uimodtagelige væsen til helvedes ild, er det således, som vi her har set, absolut ikke af hævnfølelse mod kvævlanten, men ud fra den omstændighed, at der ikke eksisterer nogen anden vej. Kvævlanten vil igennem denne livets egen tale, igennem hans egne erfaringer, komme til at opleve sin åndelige uformuenhed og den heraf følgende hjælpeløshed i det pågældende felt. Og denne oplevelse vil igen afføde i det samme væsen det i beskedenhed eller ydmyghed fremtrædende hvorfor, som er absolut nødvendigt for, at den teoretiske vejledning eller håndsrækning kan gives det af den seende, den vise eller verdensgenløseren. Og hermed er vores konstatering af vores analysers fulde kontakt eller harmoni med selve verdensgenløsningsprincippet til endebragt. Vi har således set, at vores analyser om reinkarnation og menneskehedens omskabelse og den heraf følgende seksuelle forvandling fuldstændig finder genklang i selve kristendommens dybeste ophavs egen kosmiske bevidsthed. Når vi her i livets bog fortæller den sande læser eller forsker, at han ved sin handlende måde i dag udløser de årsager, hvis virkninger vil være bestemmende for hans skæbne i kommende liv, er det så ikke en logisk redegørelse for Kristi ord. Han skal betale enhver efter deres gerninger. Når vi ligeledes her har vist forskeren, hvorledes jordmenneskets ægteskabelige principper er degenererende på grund af polkonstellationens forvandling, og hvorledes der ud af denne forvandling begyndte at opstå voksende tilbøjeligheder i væsenet til at elske sit eget køn, er det så ikke den intellektuelle stadfæstelse af samme væsens udtalelse om himmeriges rige, der er under vækst, og ligesom et sinopskorn fra at være et lille frø, kan vokse og blive et stort træ. Og bekræfter samme degeneration ikke undergangen af den tagen til ægte, man ikke praktiserer i nævnte rige? Og er den voksende sympati for væsener og ens eget køn ikke netop den begyndende udvikling af den evne til at elske alle som sig selv, der alene kan være opfyldelsen af det store næste kærlighedsbud, der er al lovens fylde? Og er hele denne store skabelsesproces, der har forvandlet jorden fra at være et flammende og kogende ildkaos til den herlige farvestrålende tempererede klode, der i dag indtil overflod udgør den færdige oplagring af alle de livsressourcer og ydemuligheder, af hvilket det færdige himmeriges rige kan fremstå og blive til virkelighed på jorden, ikke en fuldstændig levendegørelse og stadfæstelse af guddommens store befaling, der bliver lys. Er det ikke det samme lys, der begynder at skinne inde i menneskehedens egen indre horisont i form af dens længsel efter virkelig humanitet eller intellektuel kultur? Er freden og dermed kærligheden ikke det foregivende store atroet mål bag alle stormagternes kamp eller krigsudfoldelse? Og bliver denne længsel ikke endnu stærkere, jo mere krigens klamme hånd omformer alt til ruinhåbe, invaliditet og stinkende ådsler? Findes der nogen anden form for udløsning af kræfter, der på en hurtigere og mere realistisk måde kan vise det vantroende eller uvidende individ, hvad næstekærligheden er værd, eller hvorledes livet vil forme sig, når denne totalt mangler? Må eksperimenterne ikke tale der,
hvor teorierne ikke slår til? Må erfaringerne ikke opleves der, hvor præstens røst er for svag? Er det ikke erfaringerne, der må afgive nyt lys til talerstolene? Hvorledes skulle lyset ellers blive til virkelighed? Uden erfaring eller oplevelse af mørket, hvilket vil sige, uden realistisk oplevelse af lysets modsætning, måtte dette evigt være blot og bar teori, ligegyldigt hvor meget det så end praktiseredes eller var fremtrædende som vanebevidsthed i vores daglige liv. En oplevelse bliver først til kendsgerning der, hvor vi rent praktisk og i lige grad kan skelne de kontraster, af hvilken den består. Det er resultatet af denne skelnen imellem en slags kontraster, imellem en tings kontraster, vi kalder en analyse. Der, hvor denne analyse er et produkt af vores fuldkomne kendskab til en tings samtlige kontraster, der er den en uomstødelig viden eller videnskab for os. I samme grad, som den afviger herfra, og vi mangler kendskab til en eller flere af dens kontraster, i samme grad er tingen udgørende et mysterium for os. Da lyset, hvilket vil sige det fuldkomne sande og virkelige liv, også er en ting bestående af kontraster, vil det ligeledes også her være nødvendigt at komme til at opleve de førende eller bærende af disse kontraster, såvel de ubehagelige som de behagelige. I modsat fald ville dette vort eget liv, vores egen fremtræden i selve altet, blive ved med at være det mysterium, det netop er i dag for millioner af jordmennesker. Vi har set, hvorledes de samme væsener lever i forestillingerne om den vrede Gud, evig fortabelse, evigt helvede, de frelste og de fortabte, samtidig med deres uvidenhed om det seksuelle livs sande love uden for det rent dyriske, hvilket vil sige det rent parings- eller fysisk forplantningsmæssige, og hvis opsatte love, hvor gode, nødvendige og velsignelsesrige, de så end måtte være i netop dette forplantningsmæssige felt, er rene mentale spændetrøjer for væsener, hvis seksuelle anlæg af skabelsesprocessen allerede er begyndt at omformes til en anden mission, til en anden ydeevne i selve den store livsproces. 921. De kontraster i livets analyse, væsnerne således i særlig grad er uvidende om, og som derfor bevirker, at de må leve i denne mystik eller denne overtro, og de heraf følgende ubehageligheder, er den side ved livet, der kommer ind under begrebet reinkarnation eller genfødsel. Ligesom de jo heller ikke endnu kender deres eget jegs dybeste natur med dens overbevidsthed hinsides reinkarnationen eller jordlivene. At en så omfattende mangel på kendskab til disse livets højeste detaljer ikke i noget væsen kan afføde en virkelig klar, dagsbevidst, sand eller urokkelig analyse af livet, men at dette må være et mysterium, er naturligvis en selvfølge. Men hvorledes skulle væsenerne netop komme i besiddelse af dette manglende kendskab, hvis ikke dette blev tilgængeligt for dagsbevidst fysisk såvel som åndelig oplevelse? Og er det ikke netop en sådan tilgængelighed, der er givet individet i kraft af den omstændighed, at det kan forme sig organismer af fysiske såvel som åndelige materier? Ja, hvorledes skulle mentalitet eller bevidsthed vel kunne skabes foruden? I det jeget, det evige noget, igennem sin overbevidsthed, kan tiltrække materierne og i form af organismer knytte dem til sig og igennem dem konstatere andre materiers virkninger eller reaktioner, oplever det livet. Uden disse reaktioner, der i virkeligheden er det samme som tanker,
fornemmelser og viljeudløsning, var al oplevelse af liv altså en umulighed. Jeget måtte være en evig uoplevet stilhed. Ingen tanke, ingen vilje, ingen fornemmelse og dermed ingen bevægelse. Et evigt uoplevet noget ville da repræsentere verdensaltet. Men for hvem, hvad eller hvilket? Noget, der ikke kan opleve, og noget, der ikke kan opleves, bliver sansemæssigt jo lige intet. Jeget eller det evige noget kan altså igennem sin tilknytning til materierne, igennem sine organismer, selv opleve og opleves. At det altid må være forud og bagefter disse sine materietilknytninger eller organismer er givet. Ellers måtte det jo selv udgøre en eller anden forgængelig materiekombination med den eller den alder. Materiekombinationen eller organismen adskiller sig således fra selve jeget ved at have begyndelse og afslutning. Og rummer derved den begrænsning, der gør den tilgængelig for direkte sansning. Hvilket jeget jo ikke er netop på grund af sin identitet med begrænsningens ophav eller virkelige skaber. Der gør den, må vi lige få en gang til, materiekombinationen eller organismen adskiller sig således fra selve jeget ved at have begyndelse og afslutning, og rummer derved den begrænsning, der gør den tilgængelig for direkte sansning, hvilket jeget jo ikke er netop på grund af sin identitet med begrænsningens ophav eller virkelige skaber. Ja, der må menes, at den fysiske materiekombination er netop tilgængelig for sansning, fordi den er en skabt ting, hvilket jeget jo ikke er på grund af, at den er en årsagsløs årsag, eller noget, vi ikke kan bevise i sig selv, men kun via dets skabeevne, altså det skabte, den afstedkommer. Ja, ligesom når bladene bevæger sig uden for vinduet, så ved jeg, at det må være vinden. Det kan jeg logisk regne ud, men jeg kan ikke se vinden, men jeg kan se resultatet. Selve livets oplevelse er således i virkeligheden kun en kæde af de af jeget affødte berøringer med materierne. Medens selve jegets organismer udgør de største, tungeste og mest fundamentale af dets berøringer med materierne, udgør dets tanker de allerfineste og letteste forekomster i den proces, der hedder livet. Hvad er nu en tanke, og hvad er en organisme? Ja, i princippet er de i virkeligheden udgørende det samme, nemlig et udtryk for liv, hvilket igen vil sige et middel, ved hvilket livet åbenbarer eller manifesterer sig. Livet er således i sig selv kun udgørende jegets berøring med materien. Denne berøring giver sig igen udslag i materiekombinering. Det er denne kombinering, vi kalder skabelse. Ligesom vi udtrykker den færdige kombination som det skabte. Det fornemste og mest udtryksfulde af det skabte er altså jegets organismer. Af disse er endnu kun den fysiske almen kendt, i det de andre organismer ikke direkte kan sanses på det fysiske plan. Da disse organismer, som nævnt, kun er materiekombinationer, skabte eller opbyggede på jegets bud eller ønske, såvel i automatfunktion som i ren
dagsbevidsthedsmæssig vilden og kunnen, er de forgængelige. Ingen materie, hvilket vil sige, ingen af de syv grundenergier forekommer i ren kultur, men vil overalt, hvor jeget skal bruge den som materiale for sin skabelse, allerede fremtræde som kombineret. Dette vil igen sige, at den allerede er taget i besiddelse af jeger fra underliggende mikrospiraler, som er i færd med at manifestere sine ønsker og begær igennem denne. Det er på basis heraf, at alt stof, al materie er udtryk for energi eller kraft. Det er i henhold hertil, at vi i det hele taget kan sanse. Når vi kan smage forskel på salt og sukker, ligger det udelukkende i, at saltets energi virker på en speciel måde på vores tunge, og sukkerets på en anden. Som med salt og sukker, således med alt stof uden undtagelse. Stoffets natur bestemmes udelukkende af den energiform eller kraft, det repræsenterer. Men den kraft, det udløser, kan ikke komme af intet. Den kan, ligesom vores egen udfoldelse eller manifestation, kun være udtryk for liv, hvilket vil sige være tanke, vilje og handling. Dette er ganske vist ikke åbenlyst tilgængeligt for det fysiske syn, når objektet er væsener af meget mikroskopisk art. Her er det umuligt med det fysiske syn at se de enkelte individer. Kun der, hvor de optræder i millionvis, kan deres samlede organismer og den igennem disse manifesterede viljeudløsning, bevidsthed og begær som en ren og skær kollektiv eller samlet udfoldelse virke på vores sanser som en særlig natur, energi eller kraft. Det er denne kraft, vi smager, lugter, føler eller fornemmer. Saltsmagen, såvel som sukkersmagen, er således kollektiv bevidsthedsudfoldelse af mikrovæsener eller væsener i mikrospiraler. Da vi ikke fysisk kan se de enkelte individer, men udelukkende kun kan se eller mærke deres samlede fremtræden, deres samlede energi eller kraftudfoldelse, kalder vi synet af denne mikroverden for stofmasse eller materie. I dette tilfælde har vi altså ved salt- og sukkersmagen markeret de to stofmasser henholdsvis som salt og sukker. Alt, hvad vi så end måtte blive vidne til af stofmasse eller materie, det værer sig lige fra flammende ild til is og sne, vil altid uden undtagelse udgøre et eller andet område af kollektiv bevidstheds- eller livsudfoldelse af væsener i mikrospiraler. At disse mikrovæsener ikke altid er så langt fremme i spiralkredsløbet, at de har dagsbevidsthed på det fysiske plan, forandrer ikke princippet eller den her fremførte analyse. Før en sådan tilstand er nået, må de små væsener i mikrokosmos, lige så vel som væsenerne i mellemkosmos, først have en forudgående underbevidsthedsfunktion på det fysiske plan. Netop den funktion vi her kender som planterigets og mineralrigets væseners udfoldelse eller livsudtryk, inden den dagsbevidste tilstand kan opstå. Deres udfoldelse på det fysiske plan vil da være ren automatfunktion, analog med vores egne organismefunktioner, såsom blodomløb, kirtelfunktion, fordøjelse etc. Til de materier eller stoffer, hvis individer eller jeger endnu kun
har underbevidsthedsfunktioner på det fysiske plan, hører al materie, der kommer ind under begrebet mineralmaterie, og i stor udstrækning vegetabilske stoffer. Medens animalske materie udgøres af kollektiv fremtræden af mikrovæsener med dagsbevidsthed på det fysiske plan. Ja, men altså mineraler og planter, de har som sagt kun underbevidsthedsfunktioner på det fysiske plan. 922. Når al materie eller stof således er levende væsener, og den i stoffet fremtrædende karakteristiske vibrationstilstand eller energiudfoldelse er livsfunktioner, indvikling og udvikling eller spiralkredsløb for disse små individer på samme måde som vores egne livsfunktioner og viljeudfoldelser er spiralkredsløb for os, er det givet, at vi ikke i al evighed kan beholde de materier eller stoffer, hvor organismer er bygget op af. Da mikrovæsenernes spiralkredsløb foregår langt hurtigere end vort eget kredsløb, vil det betyde, at ingen nok så fin kontakt mellem jegets organismeskabelse og stoffet eller materien, hvoraf den opretholdes, uafbrudt kan blive ved med at manifesteres. Da den samlede organisme er bygget op af materier, der repræsenterer levende væsener af højst forskellige spiralkredsløb, vil man kunne forstå, at den fulde kontakt mellem disse forskellige levende væsener eller livsformer i en organisme kun kan holde et meget begrænset tidsrum. Dette tidsrum udgøres af den periode, i hvilken de førende livsformer i organismen hver især passerer et afsnit i deres spiral, der nogenlunde svarer til det afsnit i spiralen, som selve organismens ophav repræsenterer i sin spiral. Til sådanne førende livsformer i organismen hører de bærende organer, såsom hjerte, hjerne, lever, lunger etc. Da de i princippet udgør livsformer, er levende væsener, er de også spiralkredsløb underkastet. Men da de er af yngre spiralkredsløb end det ophavet til organismen repræsenterer, vil selve foreteelsen tid være tilsvarende anderledes for disse væsener end for nævnte ophav. Et tidsrum, der for ophavet til organismen f.eks. udgør 70 år, vil for et af livsorganerne således betyde et meget længere eller større udtryk for tid. Og for organer i organismen, der tilhører endnu yngre kredsløb, kan makrovæsenets 70 år betyde hundreder, ja tusinder af år og således tiltagende, jo længere vi kommer ned i mikrospiralerne. At væsenernes normale jordliv er af højst forskellig længde, er jo en åbenlys kendsgerning. Hvis vi nu tænker os et væsen, hvis normale fysiske liv kun udgør et døgn, vil dette væsen altså i nævnte døgn principmæssigt opleve både sin barndom, ungdom, manddom og alderdom. For at opnå den samme oplevelse må jordmennesket bruge ca. 70 år. Da et sådan tidsrum udgør ca. 25.500 døgn, vil dette altså sige, at døgnvæsenet oplever sit jordliv 25.550 gange hurtigere end jordmennesket. At tid er noget andet for et sådan væsen end for jordmennesket, bliver her indlysende. Men på samme måde er tid også noget andet for organerne i vores organisme end for os. At dette ikke kan undlade at udgøre synlige virkninger i vores fremtræden og manifestation er naturligvis givet. Og det er da også på denne væsenernes forskelligartede tidsoplevelse,
at hele reinkarnationsprincippet, såvel som vores oplevelse af livsstadierne, barndom, ungdom, manddom og alderdom, beror. Men ligesom intet væsen uden disse indbyrdes forskelligartede former for oplevelse af tid, kunne fremtræde som barn eller voksen, som gammel eller ung, således ville fødsel og død også være en total umulighed og dermed enhver form for manifestation udelukket. 923. Alle de her nævnte foreteelser i vores oplevelse af livet skyldes således udelukkende den omstændighed, at vort jeg er i stand til at kunne samle omkring sig medvæsener tilhørende underliggende spiraler og forbinde disse i et mellem sig og disse gensidigt samarbejde. Det er denne samling væsener, vi ser som jegets organisme, ligesom det nævnte samarbejde, vi kender som jegets livsfunktioner. Men for at dette samarbejde kan udløses, må væsenerne være på de dertil gunstige trin eller afsnit i hver sin spiral. En fysisk organisme kan jo ikke bygges op af væsener, der alle befinder sig i den åndelige del af deres spiraler. Ligesom en sjælelig organisme ikke kan bygges op af væsener, der befinder sig i den fysiske del af deres spiraler. Vi ved fra tidligere afsnit i livets bog, at en spiral fremtræder i 6 forskellige trin eller afsnit, der igen inddeler spiralen i et fysisk og åndeligt afsnit. Når jeget skal skabe en fysisk organisme, må det naturligvis hente det materiale, det skal bruge hertil, hos underliggende spiralers væsener. Det kan ikke bruge medvæsener fra dets egen spiral, da disse jo ikke er underliggende eller mikroskopiske nok. Det må altså forbinde sig med væsener fra underliggende spiraler. Men det er ikke nok, at disse væsener tilhører underliggende spiraler. De må også befinde sig i den fysiske del af deres spiraler. I modsat fald har de jo ikke fysiske organismer, og kan da ikke udgøre den fysiske materie, af hvilket jeget eller makrovæsenet kan opbygge sin fysiske organisme. Jeget forbinder sig altså med sådanne underliggende spiralers væsener, der befinder sig ved indgangen til den fysiske verden. Men da disse underliggende spiralers væseners fremtræden er af et hurtigere tempo i spiralkredsløbet end selve jeget eller makrovæsenet, kommer de hurtigere frem til det åndelige afsnit i deres spiraler end jeget i sin spiral. Derved opstår den kalamitet, at deres fysiske organismer degenererer og afkræftes, derved som fysisk materiale for jeget for til sidst helt at være ubrugelige, hvorved forbindelsen med jeget afbrydes. Det er denne degeneration eller svækkelse, vi kalder alderdom, ligesom det er denne afbrydelse i sin groveste eller stærkest fremtrædende form, vi kender som døden eller dødsfald. Men ligesom der er en degeneration eller svækkelse inden for nævnte forbindelse mellem jeget og de livsformer, der udgør dets legemsmateriale, er der også en udvikling, der forstærker forbindelsen. Denne afstedkommes på den måde, at det diskarnerede væsen fra og med begyndelsen af sin fosterdannelse kun tiltrækker de livsformer, af hvilke det vil bygge sin fysiske organisme op, der samtidig med det selv står for tur til at inkarnere i den fysiske materie. Af disse væsener vil de mest mikroskopiske naturligvis først gøre sig gældende, og dernæst de andre, efterhånden som de nærmer sig den spiral,
der ligger umiddelbart under jeg'ets egen spiral. Da det navnlig er væsnerne i denne sidste spiral før jeg'ets spiral, der er de bærende i jeg'ets eller makrovæsenets organisme, vil dettes fremtræden således betyde vækst eller udvikling, indtil disse i deres spiral har passeret det felt, der er analogt med det felt i makrovæsenets spiral, hvor dette befinder sig. Ja, det er ligesom et matadorplade, hvor man har hotel på Hvidovrevej eller noget, og så passerer de andre bilister forbi, og på sådan en måde måske. Det var måske et lidt tosset billede, det var det vist. På det tidspunkt, hvor de førende væsener i makrovæsenets organismematerie passerer det stadium i deres spiral, der er analog med makrovæsenets stadium i dettes spiral, er dette væsen på sit højeste i sin livsudfoldelse. Før dette tidspunkt er makrovæsenets fysiske manifestation for opadgående, medens den efter dette tidspunkt altså vil være for nedadgående, indtil kontakten med de kropslige livsformer bliver så svag, at den helt brister og den såkaldte død indtræder. Vi skal her endnu en gang dvæle lidt ved dette problem. Vi har for os for eksempel det jordiske menneske. Vi ser dets fysiske fremtræden begynde som et lille foster i moders liv. Med dette stadiums indtræden begynder dets jeg ved sin naturlige tiltrækning igennem sine talentkerner at forbinde sig med de diskarnerede væsener, der ligesom jordmennesket står for tur til at skulle inkarnere, men tilhører underliggende spiraler. Disse diskarnerede medvæsener skal jordmenneskejeget nemlig bruge til sin udløsning af sine store livsfunktioner, såsom hjerte, hjerne, lunge, fordøjelses- og kirtelfunktioner etc. Organerne, igennem hvilke disse funktioner finder sted, er altså udgørende fysiske legemer for levende væsener. Men fra organspiralen, hvilket altså levende væsener fra organspiralen, hvilket vil sige den første underliggende spiral efter jordmenneskets spiral. Disse organvæsener må også have organer i deres organisme og tiltrækker på samme måde diskarnerede medvæsener fra en underliggende spiral, hvilken spiral over for jordmennesket udgør cellespiralen. Disse tiltrukne cellevæsener må naturligvis også bygge sig i fysiske legemer og tiltrækker sig i væsener fra endnu mere underliggende spiraler, som vi i livets bog har udtrykt under det samlede begreb atomspiralen. Medens væsenerne fra de andre spiraler kun tiltrækkes af jordmenneskejegets eller makrovæsenet i deres diskarnerede tilstand, tiltrækkes væsenerne fra atomspiralen derimod kun i inkarneret tilstand af samme makrovæsen. Disse atom- eller mikrovæsener må således udgøre en eller anden for makrovæsenet livsvigtig fysisk materie, der for eksempel kan udgøre fødemidler, mad og drikke. Og jegets sammenspil med disse væsener bliver således mere af direkte fysisk natur. Det er denne tiltrækning, vi kender som sult og tørst. Ja vel, vi tager det en gang til. Disse tiltrukne cellevæsener må naturligvis også bygge sig i fysiske legemer og tiltrækker sig i væsener fra endnu mere underliggende spiraler, som vi i livets bog har udtrykt under det samlede begreb atomspiralen. Medens væsenerne fra de andre spiraler kun tiltrækkes af jordmenneskejegets eller makrovæsenet i deres diskarnerede tilstand, tiltrækkes væsenerne fra atomspiralen derimod kun i inkarneret tilstand af samme makrovæsen. Disse atom- eller mikrovæsener
må således udgøre en eller anden for makrovæsenet livsvigtig fysisk materie, der for eksempel kan udgøre fødemidler, mad og drikke. Og jegets sammenspil med disse væsener bliver således mere af direkte fysisk natur. Det er denne tiltrækning, vi kender som sult og tørst. Igennem fordøjelsen bliver de pågældende mikrovæsener overført i makrovæsenets organisme til gensidigt liv og udvikling, såvel for de små væsener selv som for makrovæsenet. Men disse små væsener tilhører mikrospiralen, og deres ophold i jordmenneskets organisme, hvilket ophold vil sige de små væseners jordliv, drejer sig derfor for cellevæsenernes vedkommende hovedsageligt kun om måneder, mens det for væsener i atomspiralen eller endnu mere mikroskopiske livsformer kun drejer sig om sekunder. I disse få måneder eller sekunder oplever de ypperste af disse små individer således hver især et jordliv med dets barndom, ungdom, manddom og alderdom. Dette vil altså betyde, at jordmenneskejeget her er i stand til fortsat at kunne forny sin organisme med materiale fra disse to spiraler. De små væsener kan leve og dø i denne organisme, uden at makroorganismen behøver at dø. Og makrovæsenet ville således være i stand til at kunne skabe sig en evig uafbrudt fortsat fysisk tilværelse, hvis ikke denne tiltrækning eller fornyelse netop måtte foregå ved hjælp af organspiralens væsener, hvilket vil sige dets eget hjerte, dets hjerne, dets lunger og mavesæk etc. Når disse organvæsener fra deres diskarnerede tilstand har kunnet forbindes med jordmenneskejeget, beror det udelukkende på en i dem boende længsel eller tiltrækning imod det fysiske plan, imod den fysiske tilværelsesform. Der boede i dem en vis form for sult eller hunger, som igennem nævnte tiltrækning stilede imod sin mættelse. Ved forbindelsen med jordmenneskejeget og den heraf følgende fysiske inkarnation som organer i jordmenneskejegets fysiske organisme, blev der denne hunger efterhånden tilfredsstillet, og de pågældende organvæsener mættede af fysisk tilværelse. Medens en sådan hunger giver stimulans i kraft og retning imod fysisk liv og velvære, giver den tilsvarende mættelse derimod afslappelse eller afkræftning i samme retning. Funktionerne bliver svagere og efterhånden mangelfulde. Og da jordmenneskejegets eller makrovæsenets organisme udelukkende består af de nævnte organer, kommer disses synkende kapacitet således hertil syne som den førnævnte tiltagende afkræftning eller svækkelse af organismen, vi kalder alderdom, og som til sidst helt ophæver forbindelsen mellem organvæsenerne og mikrovæsenet. Ophæver forbindelsen mellem organvæsenerne og makrovæsenet, naturligvis. Og disse, såvel som makrovæsenet, er da ikke mere på det fysiske plan. Som vi her har set, udgør organvæsenerne så store og bærende foreteelser i makrovæsenets organisme,
at de ikke, således som tilfældet var med celle- og atomvæsenerne, kan udskiftes uden nogen gene i eller standsning af samme organismes fremtræden. Væsenet kan således ikke udskifte hjerte, hjerne, lunger eller lignende uden netop igennem den såkaldte død. Det er derfor stærkt begrænset, hvor længe et væsen kan knytte sine organvæsener til sig og udnytte disse som organiske medhjælpere i sin oplevelse af livet. Den tid, hvor disse organvæsener kan knyttes til et makrovæsen, udgør det tidsrum, vi kalder et jordliv. Et væsens fysiske jordliv bestemmes således på en måde af dets organers levetid eller hunger- og mættelsesrytme. Normalt falder makrovæsenets egen hunger- og mættelsesrytme angående livsnydelsen sammen med denne organernes hunger- og mættelsesrytme og udløses i samme tidsrum. Og samme væsen føler da sin alderdom som en velsignelse, som en følen sig midt af dage. Dog kan der ved fejlagtig indstilling til livets love, ved overtro eller falske forestillinger, opstå den abnormitet, at makrovæsenets rytme slet ikke er i kontakt med dets organvæseners rytme. Det ønsker for eksempel under tiden at dø længe før dets alderdom er indtrådt og begår i værste tilfælde selvmord. Ligesom det også kan være en situation, hvor det slet ikke vil dø. Ja, nærer en sand rædsel for afslutningen af dets fysiske liv, selv om det for længst har begyndt at sukke og stønne under alderdommens genvordigheder eller organvæsenernes tiltagende svigten. Men denne kalamitet udløser sig kun i situationer, hvor væsenet som sagt ligger under for falske forestillinger eller total uvidenhed om selve livets virkelige og evige natur. Normalt passer organrytmen sammen med makrovæsenets egen talentkernerytme, og i hvilken situation det derfor føler sig fuldt lykkelig i alle sine aldersstadier, såvel i alderdommen som i ungdommen. Ja, vi holder pause her og fortsætter i næste film med 900.925. Vi er kommet til side 1162 i livets bog. Vi er i gang med bind 3, som bind 2 omhandler kosmisk kemi. Livets bog i 7 bind af Martinus. Næste video, det er stadigvæk, og det er det resten af bogen, det 12. kapitel, der hedder Livssubstanser. Man søger i søgefeltet på YouTube ved at skrive følgende, som man har gjort før, så det ved man nok, hvad man gør. Man skriver altså det næste kapitel, det næste del bliver del 13, så derfor skriver man livssubstanser KAP 12 del 13. Så kommer det hele frem. Livssubstanser KAP 12 del 13. Ja, god fornøjelse, og tak til Martinus.